Så er vi kommet til Grenå. Nu vil vi vise, hvordan man pakker centrifugen. Hele vejen rundt i kanten, så det ligger ens hele vejen rundt. Det ligger vist perfekt hele vejen rundt, ja. Så håber vi bare, at Isis han kan lade være med at ompakke det og lave ballade. Ikke også, Isis? Kig på mig, når jeg taler til dig. Nå, du skal ikke være flabet nu. Men ellers et fint møntvaskeri af Grenå. Der er rent og bent. Der er godt nok mange maskiner, der ikke virker. Men vi har sat en vask over, og vi kan centrifugere. Det er jo det vigtigste. Det koster 3 kroner. Centrifugere. 35 kroner for en vask. Det er egentlig ikke galt. Isis, du holder fingrene væk. Så er vi klar. Ej, Isis, du skal ikke sidde og grine nu. Så er det godt. Det gjorde den ikke. Ej, vi må heller lige pakke det om. Den er lige glad. Jeg har simpelthen ikke set Isis, han har været nede og pille ved det. Det må være, mens du var hen og betale. Tror du ikke? Jo. Ja, så har han været nede og pakket det om. Fanden ikke i orden, Isis. Ej, den stopper det ikke selv ved fejlpakning, hva'? Må han totalt ikke være med. Fuldstændig. Så er vi klar igen. Og Isis, jeg går lige over og holder øje med Isis. Så. Hold jeg ved dig. Stop. Det var bedre. Jeg skal åbenbart holde lidt i ørerne, var Isis. Så siger vi tak for Grenå. Hej.